Velkommen til. I dag skal vi lege med lak og spray. Det er faktisk mig til pay. Det kan man bare ikke lige se. Men det er det. Jeg har vi givet mod i det sindssyge projekt at male min egen fælde. Imod alles anbefaling om at lade være. Så vi har fundet de bedste aviser fra Horsens og pakket ned. Så er det. Hvad synes du om det sker? Er det en god idé? Nej. Er det en dårlig idé? Ja. Så er det en god idé. Som forventet. Super fucking piss. Skal I se? Jeg er utålmodig, så det bliver ikke helt jævnt. Så det er første lag, jeg lige fået. Så det er sådan der. Det snyder en lille smule. Så den der sort kant derovre, I kan se rundt. Den er i virkeligheden ikke så slem. Det er selvfølgelig fordi den lige skal, der falder lidt skygger lige nu, og den skal lige have et ekstra lag. Men den er sat med grøn, den her fælde, det kan jeg godt fortælle. Nå, dagen efter. Det vil sige, det er faktisk ikke helt dagen efter. Det vil sige, det er det faktisk. Det er jo ikke så pænt, når man gør det selv. Som hvis man betaler en mand 1000 kroner for at gøre det. Men det er sjovt, og man lærer noget af det. Jeg lærer for eksempel, at jeg er hamrende utålmodig. Kom nu, spray, spray, og man gider bare ikke at vente på, at det sætter sig, og sådan, så bliver det sådan lidt ujævn, og sådan, så kører man lidt mere. Min kæreste, hun heldigvis ret tålmodig, hus. Hun fik lige lov til at lægge et andet lag. Så er der noget nogle steder, hvor der sidder sådan lidt, lidt sådan. Det er ikke perfekt. Hvis man går helt tæt på, så ser det ikke godt ud. Når man kommer susende forbi med 120 km i timen på motorvejen, så lægger man ikke mærke til det, så er det bare en grøn fælde. Så det er for sjovt. Det nye kog er bestilt. Jeg har lige siddet og lavet noget sidst på dem. Det gør jeg altid det her, som om min pande ikke var med på videoen. Så det gør vi bare lige næste tid. Så jeg har siddet og lavet sådan nogle rettelser i Photoshop, så vi kan få med, hvordan man leder sig. Hvordan kogeren kommer til at se ud. Og fælden og kogeren og fælden og kogeren. Så det er ved at være klart. Nu skal vi bare lige have dem hjem fra Hong Kong Nation. Aufmarts, thanks for your help. Thanks for your patience and thanks for the cooperation. I'm gonna do another mount video, and this time I'm gonna make it so it's easier to share, so you don't have to rip my video and put it on Facebook. And then maybe we should include my new girlfriend. Is that a good idea? I think it is. Ja, vi skal lægge det sidste lag både på den her side og på den anden side. Så det skal vi lige gøre. To sekunder. Det jeg bare skal gøre nu, det er at lægge det sidste lag. De sidste kanter her skal lige have farve, og der er nogle fedt fingre og sådan noget, som ikke lige er helt ordentligt. Der er lidt på fælden, der skal lige lægges et ekstra lag, så det bliver helt grønt herover. Der mangler det lidt. Derinde mangler der lidt. Herover mangler der et lille lag. Og så nede i randerne inde i fælden. Og så rundt her i kant og sådan ting. Så det vil vi lige prøve. Nu skal den lige ryste, så den er klar, ikke også? Jeg er venstre håndet, så det er ikke det, jeg bruger rigtig meget. Sprocket. Så skal vi bare lige have monteret det på den anden side, som er en bremseskive. 2 sekunder. Ja. Det var 1-2, og så er vi færdige. Næsten. Jeg skal selvfølgelig lige pusses af og så videre og tørre, så jeg skal komme efter her. Men fælden er grøn. Og fælgen er grøn. Det er fint. Det er nice. Det gør da lidt ved looket, gør det ikke det? Jo, det gør det.
Det er det, når man skal forsikre sig selv om, at sit projekt er en god idé. Også imens og bagefter. Det er en god idé. Er det ikke en god idé? Christina sagde, det er en dårlig idé. Og jeg kan jo ikke stoppe. Det er typisk mig. Jeg har vasket fingre en gang. Og vi har lige penslet op. Christina har hjulpet, som I så. Så det ser faktisk rigtig fint ud. Men så fik jeg dem her hos Rudberg, som også skulle på, som jeg ikke rigtig kunne se, hvordan de skulle sættes på. Nice. Så mangler bare lige resten. Som den gang var en positiv mand, der havde lavet fundamentet 1000. Så blev vi færdige. Og det er også været mørkt. Og jeg skal op til film. Men se lige. Ligesom vi kan få lidt mere lys på. Og så fik jeg lige sat dem her på os. Sådan nogle fætter der. Så de ser på en rigtig afstand nu i forhold til hvad de var før. Så mangler bare lige de nye kåber. De er bestilt. Og så er fælden ved at være klar. Så det var nice. Og så huggeren, der skal sidde hen over hjulet, den her også med grøn, bare for at se, hvordan det vil se ud, når der kåberne kommer. Men den sådan set noget. Så nu er jeg færdig. Husk at gå ind på Facebook, skrive en kommentar på billeder og opslag. Og så husk at smide et like på den her video, og tryk subscribe, hvis ikke I gør det. Vi ses. Så laver vi det her. Outro. Outro crew. Det er. Åh, ja. Alt det, man glæder sig til at komme hjem og rydde op i morgen.